Hej, jeg hedder Nevi, og jeg er lærer her på skolen. Hvad ved du om inuiternes traditionelle tro? Jeg ved, at inuitisk religion, det er noget animistisk religion. Det vil sige, at man tror på alt, at alt har sjæl. Så hvis jeg skal forklare det på en måde, så er det, alt har en sjæl, alt hænger sammen, og så hvis man tænker på kroppen som helhed, så er der også mange sjæle. Hver organ har en sjæl. Så når man bliver syg, så er det fordi, der er en sjæl, som er kommet ud af kroppen. Og man skal bruge en anagog for at finde sjælen igen, så man kan blive helbredt. Så derfor var anagog også en stor del af ens hverdag. Hvordan adskiller inuiternes tro sig fra kristendom? Forskellen er nok, at man i kristendommen har én Gud, og så lever man efter en bestemt bog, som fortæller om, hvordan man skal leve, hvilke regler man skal følge. Mens man i inuitisk religion lever meget efter naturens regler. Og man troede på Sasumaangna, fordi alt skal hænge sammen. Hvis man fanger mere, end man skal, og man spiller mad og sådan noget, så kan det godt gøre Sasumaangna vred, og så vil hun holde det hele tilbage, mens man er nødt til at, angre og gøre hende glad igen, for at balancen på livet oprettes igen. Genoprettes hedder det. Ja. Hvilken rolle spiller ånder og naturen i inuiternes tro? Naturen spiller en stor rolle, fordi i Grønland så er naturen den, der bestemmer mest, og man kan ikke lave planer. Man lever efter årstider. Om sommeren, der gør man det, at man samler forråd til om vinteren, fordi om vinteren, der kan det være så barsk, at man kan dø af sult. Så det er naturen, som spiller en stor rolle i inuitisk religion. Og man gør mange ting for at overholde en masse taburegler, fordi hvis man troede på, at hvis man ikke gør det, så vil det gå ud over ens selv og ens familie. Hvordan påvirkede kristendommens indtog inuiternes oprindelige tro? Det påvirkede det på en måde, at man gik fra at tro på det med naturens kræfter til at skulle tro på en Gud og leve på en bestemt måde, som måske ikke helt passede til ens natur. Tak for det. Elisilo. Jeg er Anne-Louise, og jeg er lærer på skolen her i NIF. Ser du nogle ligheder mellem inuiternes tro og kristendommen? Jeg synes, det var slet ikke det samme, fordi vi troede meget på ånderne, og så Gud er jo også lidt anderledes på den måde, at hvordan kan jeg sige det? Der er jo en bibel i kristendommen, og så inuiterne, det levede efter vejret og dyrene, og det er deres miljø, som det gik meget ud på, som det lever i lige nu i den gang. Hvordan tror du, tro og spiritualitet påvirker inuiternes dagligdag i dag? Tro og spiritualitet i dag? Jeg tror, der er mange kristne her i Grønland, men tror ikke rigtigt på Gud alligevel. Fordi nu har vi jo haft den der tid, hvor vi blev tvunget til at tro på Gud, men jeg tror, at i dag er det mere sådan, at man bestemmer selv, hvad man gerne tror på. Og for eksempel mig, jeg tror ikke så meget på Gud, men jeg er døbt på den måde. Ja. Kan man stadig finde spor af den traditionelle inuit-tro i dag? Altså, jeg kender nogle, der arbejder med det, som hele andre, som har brug for måske ro i sindet. Så bruger det der åndelige verden til at hele dem. Så jeg kender flere, der har stadigvæk det der tro fra gamle dage.